Ah, ja, ej, jeg tror i hvert fald, du vil blive glad, når du har fået lavet den færdig. Ja, det er faktisk min, min elskede random en, den har sat mig fast et bestemt sted i skoven. Så jeg ved ikke lige, hvornår jeg kommer hen til. Der! Sådan. Fantastisk. Fair nok. Mm, det kan godt være. Okay, jeg skal lige tænke mig om, hvad har du ikke set? Du har ikke set Banditlejren endnu. Den går vi lige hen til så. Bandit Camp. Jeg kan godt lide, at jeg helt havde glemt, hvor lang tid jeg brugte på at lave den der banditlejr. Du kommer også til at gå den forkerte vej. Vi skal tilbage til den vej der. Så bliver det nemlig sjovt. Ja. Okay, kommer lige hurtigt til at se, hvordan det er, jeg laver den nu, fordi jeg gider ikke lige til at optage igen. Så jeg sætter lige et hyperlink rigtig hurtigt, så du kan se sidste del af det. Fire hvad? Nå, ja. Men jeg vil så sige, jeg tror måske næsten, at fire hænder, det kunne være hårdt. Det var godt. Mit nyeste PowerPoint show, den har jeg ikke rigtig lige tjekket, så jeg er fandme glad for, at hvad hedder det duede.